Min første opgave her, det er at introducere den første foredragsholder, og det er Bo Mønsted, som er Parkinson-patient og vil fortælle os om, hvad hans oplevelse af at være patient. Men Bo er også meget aktiv i frivillig arbejde omkring Parkinson. Han er formand for Aarhusklubben og formand i Østjyllands, undskyld, næstformand i Østjyllands kredsen. Så værsgo til Bo. Jamen tak skal jeg have. Tak, Per. Ja, jeg valgte at kalde mit foredrag Min vej til Parkinson og videre. Det er en sær opgave, jeg har, synes jeg. Og på en eller anden måde handler hele dagen om mig. Og dog, Parkinson, den viser sig på så mange forskellige måder, at man nogle gange kan spørge sig selv, om det overhovedet er samme sygdom. Kender du en med Parkinson? Kender du en, siger man. Jeg skal gøre mit bedste for at trække nogle generelle linjer op og beskrive mig selv alligevel. Men om mig selv. Jeg hedder Bo Mønsted, og jeg fik sygdommen konstateret i 2015. Jeg var 65 år og lige gået på pension, og er altså 71 år nu. Jeg var bibliotekar på Aarhus Universitet. Jeg var meget vant til at motionere. Jeg har haft det store held, at jeg som ung havde dårlig ryg. Det tvang mig til at holde mig i form og gjorde svømmehallen til mit andet hjem i mange år. Så jeg svømmede, jeg cyklede, jeg gik til fitness. Jeg havde været vant til det længe og kunne lide at holde mig i form. Mine ferier gik med lange traveture, med herreture, med bjergvandring i alperne og lidt klatring, så min udgangsposition var god. På billedet kan I se mig sammen med min søn i Norge. Det var en dejlig og kold tur. Et andet stort held. Jeg er åbenbart født med et lyst sind. Jeg er optimist med et godt humør. Jeg er god til at komme mig, hvis livet har været hårdt. Det er det jo for os alle sammen en gang imellem. Jeg elsker at stå op om morgenen. Jeg tror, det gør mit liv lettere. Som så mange andre havde jeg flere forvirrende tegn op til diagnosen. Min var blandt andet lugtesansen, der manglede. Problemer med inkontinens. En mærkelig gangart, jeg trak på højre fod. Jeg havde ikke noget medsving i højre arm. Det gik så vidt, at jeg pjattede lidt med at ønske mig en ny højre side i julegave. Jeg blev stadig dårligere til at svømme. Kammeraterne overhalede mig. Jeg blev langsom på cykel. Jeg manglede kræfterne. Evige problemer med stemmen. Jeg havde søvnproblemer. Jeg begyndte at savle, men jeg rystede ikke på hænderne. Det var en forvirrende tid med de mange forskellige mindre symptomer og ind og ud af sundhedsvæsenet. Jeg endte hos en dygtig logoped, en talepædagog, som gennemborede mig med et par spørgsmål og sendte mig til læge og til neurolog. Jeg er hende dybt taknemmelig. På det tidspunkt havde jeg en klar idé om, hvad jeg fejlede, fordi min morfar havde samme sygdom. Og det skal lige med, at ingen af mine morfars tre børn fik sygdommen, men af en 7 børnebørn er vi to, som har Parkinson. Er det arveligt, eller er det et tilfælde? Mig og de andre med Parkinson. Det er jo sjovt, vi er alle sammen forskellige, eller unikke, eller hvad vi nu kan kalde os. Fælles der er diagnosen, som ser ud til at være sikker. Jeg har kun hørt om én fejldiagnose. Om ikke andet siger man, at medicinen hjælper. Men noget sygdom udvikler sig unægteligt meget forskelligt. Den bliver hele tiden værre, men hastigheden er jo ikke den samme. Vi rammes forskelligt demens, bevægelser, bivirkninger af medicin. Kort sagt, vi bliver gamle i utide. Hjælper motion, eller er det personens holdning til motion? Aggressivitet er måske godt. Vi kæmper en kamp, som vi godt ved, vi taber, men vi giver ikke op. Psyken i det hele taget, hvordan klarer vi at leve med en sygdom, som næppe tager livet af os, men som gør det bøvlet? Men husk, der er en hel del patienter, som vi ikke rigtig lægger mærke til. Der er faktisk andre end mig, som lever et godt liv med Parkinson. Efter diagnosen vågnede jeg op til en ny virkelighed, et kontrolleret liv. Jeg har altid livet ret uregelmæssigt, og nyt frihed ved at gøre, som det passede mig. Men fra den ene dag til den næste skulle jeg huske at tage mine piller. Ellers flere gange om dagen. Ellers passede ind i forhold til måltiderne. Men når man det meste af livet har spist aftensmad mellem kl. 18 og kl. 22, er det en vanskelig omstilling. Motionen var ikke længere bare fordi det var godt, men fordi det var nødvendigt. Sjælen rasede mod alt den overdrevne fornuft. I det hele taget gør Parkinson livet til en urskåret ting, som før kom helt af sig selv. Det er noget, man skal huske at gøre rigtigt. Husk at svinge med armene, når man går. Husk at tale højt. Husk at gå hurtigt og tage længere skridt. Husk at smile overdrevet. Det er altså svært det sidste. Mit største problem er stemmen. Det har jeg hørt for længe siden. Jeg har prøvet, at den var helt borte i et par måneder. Det var sindssygt ubehageligt. Jeg ender aldrig på forhånd, om min stemme kan høres og forstås.
og ofte mere koncentreret og stresset af det, og tænker nok mere over, hvordan jeg skal få noget sagt, end hvad det er, jeg vil sige. Jeg har fået stor forståelse for tomhører og deres problemer. Men jeg er meget åben over for familie og venner. Alle ved, hvad jeg fejler. Alle må gerne spørge. Jeg bestemmer selvfølgelig selv, hvad jeg vil svare. Jeg følte umiddelbart efter diagnosen et stort behov for at mødes med andre i samme situation. Det gør jeg stadigvæk. Og så de indskud. Nemlig, at nogle gange er jeg faktisk glad for, at jeg fik sygdommen. For jeg har aldrig mødt mere åbne og spændende mennesker, end dem med Parkinsons sygdom. På en eller anden måde ved vi alle sammen, hvorfor vi er sammen. Første trin er passeret, og så er der ikke langt til en virkelig god samtale. Jeg var også heldig at komme på rehabiliteringskurset i starten efter diagnosen. Og det flyttede mange ting for mig. Det kan kun anbefales. Det motiverede mig også til at gå ind i frivillig arbejde under Parkinsonforeningen. Så helt klart, at jeg har et godt liv. Det, økonomien er i orden. Jeg bor godt. Jeg har en god kæreste. Jeg har mange gode venner. Mine børn og børnebørn bor i Københavnsområdet, men vi er i god kontakt. Jeg kan klare alle daglige gøremål selv. Sygdommen præger min hverdag mere og mere, men jeg synes, jeg er god til ikke at lade den påvirke mit gode humør. Og så synes jeg, jeg er rimelig god til at holde fri fra sygdommen. Livet skal ikke bare være Parkinson. Som hjælper mig, behandlerne. Men hører ofte om fortravlet, stresset og uengageret personale, ligesom skal hjælpe os. Men den hører I ikke fra mig. I de allerfleste tilfælde møder jeg engagerede, venlige og dygtige mennesker. Som inden for deres rammer, virkelig gør, hvad de kan for mig. Det skyldes måske også min egen tilgang til dem. Jeg er nok en lidt naiv type, som tror det bedste om andre mennesker. Jeg tror, det smitter af på dem, som skal hjælpe mig. Men jeg hører en hel del gennem min arbejde for klubben. Særligt lyder det til, at vi som er tilknyttet en fast, privatpraktiserende neurolog, får nærmere kontakt til vores behandler, og føler, vi får en mere engageret behandling, end de, som får deres hjælp gennem hospitalet. Jeg beklager, men det er altså, hvad jeg hører. Jeg tror, det er vigtigt at have en fast kontaktperson, når der opbygges en gensidig interesse for pårørende og patient. Ligeledes plejehjem, når vi nogle gange ved, at korrekt medicin på det rigtige tidspunkt er afgørende for patienter med Parkinson, er det undre, at vi ikke får flere henvendelser om, hvad hjemmene kan gøre bedre, og hvordan det kan gøres. Den eneste henvendelse, jeg har haft, som førte til noget, kom Putin op fra Kongsgård, som jo ellers blev udskrevet på tv, som helvedes foregår. Vi havde to vældig gode møder med personalet længe før alt den ballade startede. Jeg håber, det hjalp deres patient. Siden har jeg fået en henvendelse, som er endt med, at jeg sammen med et medlem af bestyrelsen, som er pårørende, lavede et foredrag. Men det blev lidt hjemme i skuffen på grund af corona. Det er svært at reklamere effektivt for vores oplæg. Jeg håber, at plejehjemmene vil ringe til mig, når de støder ind i problemet. Vi patienter. En af de ting, jeg synes, jeg kan høre, er, at pårørende i al deres godhed, eller fordi det er hurtigere og lettere, overtager mere og mere af patienternes egen kontrol med deres egne liv. Der ligger intet ondt i deres anstrengelser, og de pårørende skal ikke anklages over en kamp for at sætte sig på deres syge ægtefæller, eller hvad det nu er. De udfører næsten alle sammen et stort, kærligt og uindnyttigt arbejde for patienterne, og i mange tilfælde bliver det jo også nødvendigt. Men virkningen kan være uheldig, hvis det kommer for tidligt. Ingen har godt af at miste kontrollen med deres eget liv. Så normalt synes jeg, man skal passe på med at påtage sig med store byrder i de pårørende, jeg snakker til. Eller lægge ting fra sig, som man sagtens selv kunne udføre, hvis man fik tiden til det, og det er patienterne, jeg snakker om. Altså, kære medpatienter, samtidig bliver I nødt til at fortælle jeres nærmeste, at I har fuld tillid til, at de gør deres allerbedste for jer. Men I vil altså godt kunne klare jer selv længst muligt. Det kan I ikke, hvis I mister kontrollen og indsigtet i de mange ting, der skal til for at leve. I skal selv kunne ordne problemerne med skat på nettet. I skal selv kunne købe ind og lave god aftensmad. Og I skal også helst selv kunne lappe jeres cykel. I skal selv kunne fordele jeres piller og passe jeres motion. Selvfølgelig skal I kunne dele som opgaverne, som man forhåbentlig kan i enhver moderne familie. Men hold fast i de funktioner for familien, som I har passet, og gør det længst muligt. For det kan udskyde dagen, hvor det desværre er umuligt længere. En dag, hvor I ikke kan undvære hjælpen. Min helt udokumenterede og uvidenskabelige påstand er, at vi får et længere og bedre liv, hvis vi tager ansvaret for det selv.
også selvom det kan være svært at tage urimelig lang tid. Også selvom I konstant mødes med argumenter som, jeg gør det jo for din skyld, eller jeg tager alt for lang tid, hvis du selv vil gøre det. Ja, yeah. Og hvad så? Du kommer til at bevæge dig dårligt, hvis du ikke bruger kroppen. Og du bliver dummere, hvis du ikke bruger dit hoved. Så kan det være træls, men det er nødvendigt. Jeg ved det godt. Sygdommen kommer til at bestemme mere og mere over os. Og mange af os havner i en situation, hvor den pårørende selv bliver afgørende for et godt liv. Og de pårørende skal have al den støtte, der kan gives. Det er ikke noget nemt job. Fremtiden. Jeg er selvfølgelig bange for, hvordan sygdommen vil udvikle sig. Kan motionen holde sygdommen på afstand? Uværdighed er min næststørste frygt. Ender jeg som et dirrende og hjælpeløst menneske? Det er ulækker og uforståeligt. Demens er det, jeg er mest bange for. Jeg ved godt, der er store forskel på Alzheimer og Parkinson demens, men alligevel. Vores egne roller. Vi taler en del om de pårørende og deres rolle, som også er holdt fast i den, de selv er. Det skal vi med sygdommen også. Jeg kunne godt tænke mig at snakke om den gode patient. Hvad kan vi selv gøre for, at sygdommen ikke skal tage helt over? Hvordan undgår vi længst muligt at blive afhængige af andres hjælp? Hvordan kæmper vi mod uværdigheden, mod manglen på respekt? Ikke så meget andres respekt, men vores egen respekt for os selv. Måske tænker andre ikke så meget over vores særprægede langsomhed, men jeg kan forsikre om, at det gør vi selv. Ingen er perfekt, heller ikke jeg, så jeg slutter med nogle fromme hensigter. Nogle af punkterne kan jeg godt vinge af, det har jeg styr på. Andre kræver en kraftig indsats af mig selv, over for mig selv. Jeg vil gerne være åben om min sygdom. Tjek. Jeg vil gerne tage imod tilbuden om træning og rehabilitering. Tjek. Jeg vil gerne være ordentlig mod mine pårørende og huske, hvilke roller de har. Min pårørende er min pårørende, ikke min hjemmeplejerske. Næsten tjek. Jeg skal huske indimellem at glemme min sygdom. Parkinson må ikke fylde det hele. Næsten tjek. Jeg vil holde fast i min værdighed. Det kan være svært. Vi savler eller ryster. Og er alle sammen langsomt. Den indre hjælpeløse barn kommer lidt op i mig og dominerer mig. Det barn skal holdes nede. Og jeg vil stadigvæk respekteres. Der er langt til tjek. Jeg vil holde fast i kontrollen af mit eget liv så længe som muligt. Endnu tjek. Men dette punkt kommer helt sikkert til at ændre sig undervejs i mit forløb som patient. Jeg vil gerne plante mig i andres snak, selvom det gør samtalen langsommere for de andre. Og selvom jeg må gentage mig selv flere gange, før mine budskaber siver ind. Jeg har selv været slem til at holde mig tilbage, fordi situationen nemt bliver pinlig. Men jeg arbejder på at træde frem alligevel. Tjek. Jeg vil respektere og lytte til forhandlerne, men kritisk. Det er vores eget ansvar at handle, som vi mener, det er bedst. Ikke helt tjek. Sådan ser min ønskeseddel ud. I har jeres egne problemer, muligheder og mål. Hvad jeres ønskeseddel er ikke med til min. Og min kommer til at ændre sig sammen med Parkinsons sygdom, kommer til at ændre mit liv. Vær med patient. Vis respekt for sygdommen. Respekt for dine hjælpere. Respekt for dine pårørende. Men du må ikke blive en overordnet hund. For mest af alt, vis respekt for dig selv. Det er der, det hele starter. Tak fordi I vil lytte på mig. Jeg håber, at der er nogle gode spørgsmål. Tak. Ja, tusind tak til dig, Bo. Tusind tak for et rigtig, rigtig godt indblik i, hvad det vil sige at være patient. Men Bo, så kan jeg lige starte med at spørge dig om, Parkinson, det handler jo både om bevægeforstyrrelser og problemer med at bevæge sig, men der er også mange andre symptomer, og du nævnte selv nogle af dem, du har haft. Så hvad for nogle symptomer synes du egentlig, at der er de mest trælse, om man så må sige, ved Parkinson, som du har oplevet det? Altså, mit vedkommende er det helt klart stemmen, der er ubehaget. Det er meget kommunikationsødelæggende, at man ikke kan tale ordentligt. Men hvad man ellers oplever ved folk, jamen der er jo nogen, der har så svært ved at bevæge sig, så det er helt forfærdeligt. Ja. Det er svært at graduere, synes jeg, fordi jeg tror, at hver enkelt menneske har sine egne problemer. Ja. Og slås med dem. Jeg kan se, der er et spørgsmål her, eller ja. Et par spørgsmål, Bo.
der bliver spurgt til, hvad for en behandling du får, og så kan jeg så tilføje også, så synes du også, at der er en fornuftig effekt af den behandling? Jeg får noget med du bare mest af alt. Og jeg synes, det er en god behandling, jeg får. Jeg synes, jeg har godt samarbejde med min neurolog. Og jeg synes, at det er rigtig vigtigt, at jeg husker ved siden af, at holde mig selv i form så meget som overhovedet muligt. Jeg tror virkelig på virkningen af det. Ja, motion. Ja. Så meget du orker. Så meget jeg orker, ja. Ja. Der bliver spurgt her fra Rasmus Freund, Bo, hvordan sørger du for at holde fri fra sygdommen en gang imellem? Jeg sørger for at have nogle rigtig gode interesser, og ting, jeg går meget op i. Noget, der virkelig beskæftiger mig. Jeg sørger også for at have gode venner, som jeg kan være sammen med. Så jeg glemmer alt om, at jeg er syg. Ja. Er det lige lidt hver dag, eller om jeg så Jamen, det har været noget hindret i coronakrisen her. Ja, selvfølgelig. Ja. Så det er ikke blevet så meget, og jeg kan da godt mærke, at de lange gåture, som jeg ellers har været ude på, at de bliver kortere og kortere, fordi jeg ikke kan holde til så meget længere. Ja. Du har allerede nævnt det, Bo, men hvis du nu skal give din bedste gode råd videre, ja. Hvad er din bedste råd til patienter med Parkinson for at holde modet op og for at leve med den her sygdom? Og man ikke kan finde nogle gode medpatienter, men faktisk har det godt. Og danne billede efter dem. Der er nogen, der ser så meget på fokuserer voldsomt på de mennesker, som har det dårligt. Og det er klart, når vi holder møder i foreningen, så ligger der mest mærke til de mennesker, der skal hjælpes ind og hjælpes ned i stolen og hjælpes op igen. Men det er ikke rigtig mærke til alle de andre. Det er måske der, de skulle fokusere hen. Fordi jeg tror, mange faktisk har et godt liv og får et godt liv stadigvæk. Kan det bruges den til der... Ja, undskyld. Ja, kan det bruges til noget? Det er svaret. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg tror, det er jo helt individuelt, men jeg tror bare, det er godt at høre. Det er jo godt at høre nogle gode råd fra en, der rent faktisk har problemerne selv, men Parkinson-patienter er jo lige så forskellige som... Ja. Altså, det er jo det, der gør, det er forskellige mennesker med forskellige interesser og så videre. Jeg tror, det sidste, jeg lige vil spørge dem videre her, det er jo det med igen med din stemmebog, der bliver spurgt til, om du får behandling for de problemer, du har med din stemme og den lave stemmekraft. Jamen, det handler om, at mit ene stemmebånd er lamt. Det kniver for dem at nå sammen og lave en ordentlig lyd og bruge luften fornuftigt. Jeg er blevet behandlet med noget Botox en gang, og jeg skal have en ny behandling her i april. Okay. Og jeg håber, det hjælper mig. Hvad med det, du fortalte, du har gået ved en logoped, som du var glad for. Har du også fået nogle gode teknikker der? Ja. Altså logopederne synes jeg er et uvurderligt dygtigt folkefærd. Og deres øvelser, de er rigtig gode faktisk. Det kan jeg kun anbefale, hvis der er andre, der har samme problem. Yes. Men tusind tak til dig, Bo, igen.